Så er det igen blevet tid til at byde velkommen til Paps Dinenser, din podcast om brætspil. Din studievært er Christian Bach Petersen. Velkommen til Fjerde Sange Paps Dinenser, en podcast om moderne bræt- og kortspil, præsenteret i samarbejde med papskov.dk, hvor du kan finde nyheder, anmeldelser, artikler og anbefalinger, alt sammen om brætspil. Mit navn er Christian Bach Petersen, og med mig i dag har jeg Morten Greis. Glæd jul! Og Bo Jørgensen. Ho, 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 ho. Og Peter Brix. Glædelig jul, jeg har ikke lige noget smart at sige. Det er på udgivelsesdagen for den her episode Lille Juleaften, og jeg håber, at julefreden er ved at sænke sig hos jer. Mm. Om end at jeg kan forestille mig, at du, Morten, nu sagde jeg lige air quotes, i dag har haft eller får en forholdsvis vild dag i Farhavs. Det er fredag, dagen før juleaften, og jeg går ud fra, at I er åbent til forholdsvis sent. Hvor vild bliver det sådan på en travlhedsskala? Ikke så stemt endda faktisk. Folk har været ude og købe julegaver osv., så de sidste par timer op mod lukketid, og der er jo selvfølgelig forlænget åbningstid og sådan noget, der er der næsten ingen kunder, ikke? Altså der står, vi er stille og roligt begyndt at sætte flere og flere mandskab hjem, fordi der simpelthen ikke er noget at lave, og ingen gider blive hængende og så videre. Så de sidste par timer er som regel ret dødt. Nu har det været der, så de sidste desperate julegavekøbere, de starter ud om formiddagen, og så æber det stille og roligt ud, i takt med, at nu skal folk på juleferie, så de begynder at rejse rundt fra by til land og så videre. Så det trapper ned i forhold til de tempo, man har været igennem dagene forinden, og det vil sige, så selvom det er travlere ind til hverdag, så fordi det har været rigtig travlt i dagene før, så føles det sådan lidt, nå ja, nu sker her næsten ikke noget, og som sagt, de sidste par timer, der kan næsten, altså bogstavelsen nærmest være dødt, hvad angår kunder og sådan nogle ting. Okay. Så det er på den måde afslappende. Man kan også se, at byen jo stille roligt lukker ned. De der tyske julemarkeder, der er på alle pladserne, har jo pakket sammen og lukket ned på det her tidspunkt. De gider heller ikke lave noget den 23. Okay, så fordi at I har været skruet op til en 11'er de foregående dage, så føles det en kedelig fredags 8'er, det føles som det rene ingenting. Lige præcis. Okay. Men hvis vi sådan kigger generelt på salg herop til jul, og der kigger jeg lidt i retning af dig, Peter, der sidder du måske med fingeren på pulsen. Hvis vi nu ser bort fra de helt klassikere, helt klassiske spil, som jeg forestiller mig, der ryger rigtig mange ud af, altid og hver eneste år. Hvad har så sådan været bestsellers, eller ting, som I har sendt ud i stort palleantal til de danske brætspilsbutikker og sælgere? Altså, hvis vi skal starte med sådan noget familieagtigt, der godt kunne gå hen og blive en tilbagevendende storsælger, så har sådan et spil som Cascadia rykket rigtig meget ud herop til jul. Og det er inden den danske version er kommet, ikke? Den kommer først til næste år, ikke? Nej, den er ude. Der tager du fejl. Den er ude. Den danske er ude. Okay. Så det er, altså den engelske har også solgt rigtig godt, ja. Men altså den oversatte rykker rigtig meget ud, sjovt nok. Selvfølgelig. Det er jo det, den gør. Jeg synes, Wingspan har haft et godt år igen i år. Men det er måske også ved at være der, hvor det skal på listen over titler, vi ikke behøver at nævne som værende gode spil. Og ja, så skal vi op i sådan noget, og det er lidt mere nørdet. Vi kunne snakke om sådan noget som Ark Nova. Ja. Hvad er det ikke også rykket ind til noget? En tredje plads på Board Game Geek eller sådan noget. Det er jo stukket fuldstændig af for det spil. Sleeping Gods har også været sådan en stor succes. Det er, at det er tit de ting, folk virkelig, virkelig gerne vil have ved jul, det er tit de ting, som der er kommet et alt for lille oplag første gang. Ja. I sådan omkring sådan noget jul sidste år. De ting, der er kommet alt for lille oplag der, det er det, som der kommer ud til jul nu. Det er cirka samtidig, det tager at lave brætspil. Okay. Og det er bare sådan en, jamen, så det er tit de titler, ikke? Hvad har der ellers været af sådan ting, der har overrasket lidt i år? Altså sådan noget som vi har snakket om det før, Peter Møllers Starship Captains, ja. Er gået overraskende godt, synes jeg. Taget retning af, at det er en meget ukendt designer, ikke? Det er jo en helt spændende titel. Jamen, det er det, ikke?
Heat, selvfølgelig, ja. har været en meget stor titel ud fra os i hvert fald. Så ja, det er sådan noget, vi er ude i. Fordi ja, altså jeg vil næsten sige, Mansions of Madness og alle de der titler, det rammer lidt ind i lidt i nørdudgaven af Ticket to Ride, ikke? Altså, det er sådan en, den bliver bare ved, så længe den findes, så bliver den ved med at sælge, ja, tror jeg. Okay. Altså, det er der, vi er. Ja. Når I nu sådan sidder og sender ud, ikke? Altså, jeg ved, at en masse ting ender i, masse af de her spil i hvert fald, de ender jo hos i København og i Odense og i Aarhus og noget. Er der også nogle af de her lidt mere nørdede titler, som kommer ud til bo i de butikker lidt længere væk fra Alfa-vej? Ja, det er der. Altså sågar nogle legetøjsbutikker en gang imellem. Ja. Vi har sådan noget, nu bliver det københavneri igen, men der ligger sådan en butik, der hedder AB Legetøj, inde på Østerbro. Lille hyggelig legetøjsbutik. De køber altid de nye store sælger der. Og så ligger der, jamen altså, det er lidt det der, hvis der skal være sådan en, i boghandlerne skal være sådan en hellig treenighed, der går op. Der skal være en ansat, som er rigtig glad for brætspil. Det må ikke være eleven, fordi eleven er altid glad for brætspil, men eleven får ikke lov til at bestemme noget. Så det skal være en person, der er glad for brætspil, ikke er elev, og har nok pondus til at få lov til at bestemme lidt, hvad der skal købes hjem. Vi ser jo altid de sidste 14 dage inden jul, den her line hedder Telephone på engelsk. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder på dansk. Illustration? Ja, nærmest. Altså, du ved, jeg bliver ringet op af en 55-årig boghandler, der står med en 83-årig bedstemors ønskeseddel, som hun har fået af en 14-årig, der er glad for brætspil. Og det er bare sådan en... Vi skal bruge en brobygger. Vi skal simpelthen bruge... Altså, nogle gange så har det været den der, kan du ikke tage et billede af ønskeseddel og sende til mig, fordi jeg forstår simpelthen ikke, hvad du siger. Altså, og det er også unfair at bede en, der aldrig har sagt et engelsk, altså udtalt et engelsk ord om at sige munchkin. For eksempel, ikke? Ja, altså, ja, Tolkien. Jeg havde lige sådan Munchkin eller... i tankerne, fordi at Munchkin er nemlig også en af dem, vi ser mange bedsteforældre komme ind og kæmpe med, fordi det bliver noget med Munchkin. Den der CH-lyd, engelske CH-lyd, er faldet mængde naturligt, når de kigger på det nemlig. De ser på ordet på skrift, og da de ikke rigtig har nogen idé om ordets ophav. Jamen, det er det ikke. Det har altid været en ting, altså på ønskelisten, da jeg ønskede mig den debut-CD'en fra det band, der hed Kula Shaker, der var der skrevet som lydskrift efter, så for ellers så fik jeg aldrig noget af det. K-U-L-A. Nej, der er det lidt nemmere i dag, at distributører bare lige kan få et hurtigt billede til en sad på min telefon. Altså. Ja, det var der ikke noget af dengang. Men og det, altså det fede er jo så, at ønskesedler bliver jo også stavet i øst og vest, så nogle gange så er det virkelig sådan en, hvad er det, vi står med her? Bo, til sådan en, der ikke har, for hvem brætspil ikke hænger ud af halsen, når julefreden sænker sig. Er juledagen brætspilsdag hos jer? Ja, det er det. Og det synes jeg, det hele taget hele altså efteråret, fra vi kommer hjem fra Essen der start november, der synes jeg, der går i sådan en stigende grad julen i den, mandelgaver. Hvad skal jeg give min far? Har du nogle gode idéer? Jeg har ret mange gange her i 2022 sagt, jamen, jeg kender ikke din far. Altså, sorry, jeg skal lidt mere. Men fædre er åbenbart svære at give gaver. Det er jo sådan nogle gamle mænd, der har alt, og de har haft hele deres liv til at købe noget, og de par sokker, de rigtig godt kunne tænke sig, dem har de faktisk selv købt. Ikke? Så lad det lige være en... Nu, hvis den her episode bliver udsendt den 23., så er det måske nok lige sent nok fif at komme med til i år. Men så husk det til næste år. Din far kan godt bruge et brætspil, for han har alt, hvad han ellers kunne tænke sig. Ja, og der er efterhånden brætspil, som handler om alt fra vin til cykelløb, til racerløb, til fodboldspil. Fuldstændig, Formel 1. Ja, ja, give it, tennis, han kan få det hele. Ja, altså. Din far har ikke brug for flere bøger om 2. verdenskrig, giv ham et spil i stedet for. Eller om vejret tilbage i 80'erne, det er også ligegyldigt. Om det er sådan nogle gave, hvor man sådan tænker, det der det er skrevet så koldt og kynisk, som altså julegave til mænd, der... Nej, ikke ønsker sådan noget. Okay. Men ja, så jeg synes, der er både julefrokosterne, hvor man jo som en god brætspils ambassadør
bliver bedt om at komme med spil og have spil med familien, både måske ikke så meget. Jeg er fra Fredericia og bor i København nu, så der er sådan lidt rejseri der rundt om, og man skal hjem til Jylland og sådan noget. Så det er ikke for, nødvendigvis, fordi vi når at spille et eller andet kæmpe stort den 24. eller den 23. om aftenen. Der er sådan rigeligt kom hjem og få landet. Og få, ja. Men jeg synes, i dagene efter, kan man kalde dem lidt, de der julefrokostdage, eller hvor der er noget dagene mellem jul og nytår, der er der en hel hale af venneaftaler og familieaftaler, og der er man som den i familien, der måske har flest brætspil, tror jeg, vi er. Er det dig? Er det lige dig, Bo? Mere end hele familien lagt sammen, ja. Også det måske ikke. Der er man ligesom den, der med en eller anden forventning bliver kigget på og sagt, hvad har du så med til, som de små kan være med til? Hvad har du så med til os andre? Hvad har du så med at quizspille, man er sådan helt... Jeg synes i virkeligheden, det er det, altså, det er jo en del af samlemanien, er jo, at man gerne vil have flere spil at vælge fra til forskellige grupper af mennesker, så jeg nyder at have flere ting at vælge imellem, hvis jeg skal spille med nogle, altså på sådan en splendor-niveau, ikke? Og jeg nyder også, at der er noget, et nyt quizspil, jeg ved bedre viser, det kan Peter måske også lige sætte på, hvor jeg er kommet, og kommer jo hvert år med nogle nye, som er sådan nogle quiz evergreens, der på en eller anden måde bare er smadret gode til at have med til sådan nogle familiearrangementer. Det er ikke der, man skal spille Eclipse eller Twilight Inscription. Nej, fair nok. Ja, men skal vi hoppe lidt væk fra spåkuglen, fordi vi faktisk ikke ved, hvad der vil ske i juledagene. Det kan være, at vi alle sammen falder over et eller andet episk spil og sidder og spiller den 24. Det må jo vise sig. Men brætspilsåret 2022, hvis vi sådan skal komme lidt rundt, jeg nu kan synge ud sådan, hvordan har det været? Bedste nye spil? Fedeste oplevelse? Har I fået spillet nok derude? Hvis man sådan går op og kigger i helikopterperspektiv tilbage, hvad tænker I så? Hvordan har det været, Morten? Man får aldrig spillet nok. Gør man det? Nej, altså, det gør man ikke. Nej, altså ja, jeg har fået spillet og en masse spil igen. Jeg tror, i år har vi forsøgt lidt at fokusere lidt på, eller jeg har i hvert fald forsøgt, prøv faktisk at få spillet, vende tilbage og spille nogle spil mere end en gang. Så jeg har både fået spillet Imperium nogle gange, Dune Imperium, jeg holder også til Imperium-titlerne her, Scout, og Hamlet Village Building Game. Så ja, der er sådan en håndfuld, hvor jeg sådan vendte tilbage og siger, nu prøver jeg at skulle spille dem igen og igen og igen, og det har været ret sjovt. Det er helt eksotisk det her, men det er sådan været et tema for mig i år, det er at spille et spil mere end 1-2 gange faktisk, inden jeg rykker ved til det næste. Ja. Så det har været fedt, og jeg har været glad for, at de spil, jeg så gav fat i, har jo så også været gode nogle på den anden side. Det giver det til selv, at jeg vil ikke genspille dem, hvis jeg ikke synes, første spil var spændende. Nej, klart. Så det har været noget... For mig i hvert fald. Og nok også noget, jeg kommer til at fokusere på til næste år. Jeg har sådan vilde planer om at spille dyk dybere ned i både Etherfields og Tainted Grail for eksempel. Så det er 2023-kampagnen, der skal i gang der? Det håber jeg på. Det håber jeg meget på. Vi har snakket lidt. Jeg har en spilgruppe, hvor vi har spillet rigtig masse Sherlock Holmes-spil og så videre, hvor vi så tænkt, at nu hvor vi vil gennem den der Sherlock Holmes FBI Arkham Horror-tematiserede ting, at nu vil vi så prøve at lægge det lidt væk, og så prøve at spille nogle af de her sådan længere kampagnespil, se hvad der så sker der. Ja, fedt. Hvad med dig, Peter? Jeg har helt sikkert ikke spillet nok brætspil. Det skal ikke være nogen hemmelighed. Det sjove er, at jeg har prøvet lidt det samme som Morten, at vende tilbage til nogle af de spil, jeg har været rigtig glad for gennem tiden. Jeg har spillet rigtig mange små spil, synes jeg. Altså små spil i den der Whirling Witchcraft, Hack-Mack. Altså den kategori spil, at det lykkedes mig at spille rigtig meget af. Så ja, det har været meget sådan noget. Jeg håber virkelig næste år, jeg får tid til at spille flere brætspil. Men nu får vi se, altså, og mere længere spil. Altså, hvis jeg skal have et nytårsforsæt for 23, så skal det være at få spillet nogle flere tunge spil. Nogle flere spil, der tager lidt mere end 45-60 minutter, ikke? Det andet er bare så nemt. Det passer lige ned. Og så kan man jo spille mange spil på en aften, ikke? Og det har jo også sin charme. Men jeg savner lidt det der at kunne sætte sig i, nu sidder jeg lige og kigger over på spilhylden, men altså sætte sig i 4 timer med et eller andet, altså Nemesis, eller sådan et eller andet, ikke? Battlestar Galactica, kan virkelig sidde og fordybe sig i det. Ja. Det savner jeg lidt.
Bo, hvad med dig? Er der nogle ting, der har fået noget fed maling, som så også er blevet kastet lidt rundt? Ja, jeg synes faktisk, 2022 har været et overraskende vellykket spilår. Jeg tror med en eller anden skærm, jeg må sige, jeg havde ikke nogen kæmpe store forventninger, da jeg gik ind i året. Det husker jeg tydeligt. Jeg sad og skrev min krystalkugle memoirer i mellem jul og nytår sidste år. Nej, jeg ved ikke, jeg tror, jeg havde regnet med, at det er et run-of-the-mill år, vi skal igennem det, vi skal igennem. Vi skal på festival, vi skal en tur til Essen, vi skal... Det har sådan sin cyklus, der bliver måske ikke spillet helt så meget i løbet af sommeren. Havde jeg i hvert fald inde i mit hoved, og så har vi... Jeg spiller hver anden tirsdag med min egen spilgruppe. Og der er også ligesom ved at komme sådan en konsensus af, jamen, der er vi gode til den her type spil. Og så har jeg fundet nogle andre, Morten og Peter værende to af dem, men som sådan lejlighedsvis kan komme og ruske lidt op i det, så det hele ikke bare bliver sådan en gentagelseskiks på en eller anden måde. Ja. Men jeg synes faktisk, når jeg kigger tilbage på 2022, har der været rigtig, rigtig mange fede spiloplevelser. Du nævnte tidligere Ark Nova, som sådan en wow, altså den havde jeg ikke lige set komme. Jeg har fået spillet Feed the Kraken et par gange. Virkelig, virkelig sjov spiloplevelse. Det er ikke nødvendigt, fordi det ikke gør noget, som Avalon eller som Werewolf ikke kunne have gjort eller har gjort før, men hvor det bare har været den rigtige gruppe mennesker og den korrekte mængde alkohol til, at det har virket. Peter, du nævnte Scout. Nogle af de der helt små, korte, oink-agtige spil. Og så op til de malede succeser Trudvang, Legends og Oathsworn er jeg i gang med nu, som jo er sådan, det kunne vi i virkeligheden også godt tage en episode på et eller andet tidspunkt, men jo sådan et hvor de har fået en af voice actorne fra Game of Thrones til lige at tale 2000 siders historie op, for at du lige ikke, hvis du ikke selv gider at læse det, så kan du bare få din iPad til at fortælle dig historien. Men jo et helt andet, altså mørkt, dybt spil, som du ikke finder i et, ja, hurtigt, skulle jeg sige, Lost Ruins of Arnak, har jeg også fået spillet i år, og som jo igen har været mega, mega fede oplevelser. Men jeg tror, nogle af de spil, som jeg har haft overraskende gode oplevelser med, som jeg faktisk, dem havde jeg ikke set komme, det har været fra dem, der hedder Big Potato Games. Jeg kan ikke huske, om vi sådan har haft profil på dem. Nej, det tror jeg ikke. Nej, det burde vi gøre. Der er nok en episode der, for jeg har spillet både Muffin Time, og det er altså en 10-hesters brandert på Roskilde Festivalen, og jeg har fået spillet What Next. To kæmpe anbefalinger, hvis nogen mangler en fjollet gave, eller noget at spille med nogen, som ikke synes, de er brætspillere. Det er spil fra en anderledes hylde. Og vi har hørt Mortens butik er tom, så I kan sagtens nå ind og hente den. Perfekt. Den 23. Afsted. Morten står klar med chef's kiss, når du kommer. Ja. Jeg står her ved disken og optager episoden. Ja. Ja, kommer der ikke snart nogen? Det vil være rart. Men så også over til sådan noget som Unfathomable. Nu spurgte du, Christian, om der også var noget, der havde ramt malepenslen. Ja. Og det her. Ja, både Oathsworn, Trudvang og Unfathomable har i hvert fald været gode malede titler. Fedt. Ja. Og så mangler jeg stadigvæk Hamlet. Men Morten, det kan være, du... stadigvæk skal komme og Jeg er frisk på at introducere dig for den. Ja, det bliver også, jeg synes også, hypen den kører også til, at vi er nok nødt til at kigge en hel episode på den. Ja. Jeg skulle sige, jeg tror godt, jeg kan den dag. Jamen, perfekt. Fedt. Okay, yes. Altså, jeg kan jo kigge tilbage og sige, jeg har heller ikke fået spillet nok, men jeg er kommet... Der er sådan et par sådan ting, der sådan stikker ud, ikke? Jeg er kommet rigtig godt i gang med Undaunted North Africa, hvor vi er næsten er færdige. Og det synes jeg har været, det har været fedt at kunne skubbe sine små soldater ind i nogle biler, nogle tanks, og så chokke rundt i Rommels ørkestøv. Det har faktisk været rigtig fint. Og så har jeg, kan jeg sige, nu har jeg sad lige og kigget ned over mine registrerede spil, og der er selvfølgelig to ting, der sådan springer helt ud. Altså først så blev jeg inviteret med til et spil, Game of Thrones, The Board Game, Second Edition, inklusiv Mother of Dragons, udvidelsen, hvor vi var. Har vi været 5 eller 6 spillere? Og det var jo præcis en af de der... Det var en hel dags oplevelse. Yes. Men det var også fedt. Jeg kan jo virkelig godt lide sådan nogle store, episke nogen, og også nogen, hvor spilmekanikken også er
der er sket noget siden Games Workshop-spillene og ting fra 80'erne, hvor det ikke var. Altså, ja, det var, det synes jeg, det var fedt at være med til. Og så selvfølgelig peakede alting selvfølgelig på festival, hvor jeg søndag spillede et spil Talisman med Second Edition med alle udvidelserne sammen med Bo Thomasen fra Bastard Café. Altså, og jeg vandt. Jeg nåede frem til dragen og fik den slået ihjel. Altså, alle udvidelserne. Der var både en Space Marine og en Chainsaw Warrior involveret. Altså. Hvor mange kan hive en malet drage frem for der, hvor de sidder lige nu? Det kan Bo. Skal vi se, er klar? Skal vi se, er klar? Jeg kan hive en kat frem. Det er pisko radio, men den er meget flot, Bo. Jeg kan klare en Kenner Darth Vader. Kender Darth Vader. Nice. Han har stadig sin lidt støvede vinylkappe. Med kappe og det hele, ja. Hold ja, op. Præcis. Kom ikke her. Han er penge værd. Yep. Ja. Jeg kan klare et bootleg memory card til en PlayStation 2, hvis du har noget. Ja, okay. Ja, det går i julehistorien som det værste Papsnenser intermezzo nogensinde. Men det kan vi lægge billeder op af vores ting. Ja. Pissegod radio, altså. Ja, præcis. Altså sådan en rød drage, den er vel lidt juleagtig, er den ikke? Ja, præcis. Og meget talisman. Præcis. Så tales man her med et julespil, altså man bør spille med julen. Det er også et julespil. Jeg er sikker på, at Bo Thomasen, hvis han virkelig dykker ned i udgaverne af Dragon eller Dungeon, så er der sikkert en eller anden, hvor man der er et klip ud papkort, hvor man kan få til at spille julemanden. Ja. Jamen, 22, det lyder okay. Hvis vi ser frem, er der noget, I glæder jer til i 2022, udover det sædvanlige? Altså, vi skal til festival, vi skal til Essen. Ja, 23. Vi skal til festival, vi skal til Essen. Jeg glæder mig til den der aften, Peter og Morten kommer ned til mig, hvor vi skal spille Hamlet. Ja, det bliver godt. Det bliver godt. Jeg går også og glæder mig til et andet landsbybrætspil. Altså, jeg har åbenbart en vis passion for dem. Altså, foruden Village og Helvetia og nu Hamlet, så jeg jo på Spiel, og det kommer forhåbentlig en engelsk udgave her i nye år jo, Dorfromantik. Josh Brett Spiel. Det så jeg godt, ja. Ja, Dorfromantik, The Board Game. Dorfromantik er et eller andet lille online-app-spil, hvor man sidder inde i bare bygger en landsby og hygger sig med det. Og det har man sådan et brætspil over, som sådan en ren kooperativ tile placement. Nu sidder vi sammen og placerer tiles og prøver at bygge en landsby. Og det så morderligt hyggeligt ud. Altså, jeg ved ikke, om det er den store spillerbevægelse i det, men det så bare sådan, som folk sad og snakkede sammen og hyggede sig med det. Så var det sådan et, det kan jeg godt prøve. Så det ser jeg lidt frem til, faktisk. Går du godt? Ja. Ja. Altså, jeg synes, jeg har en stribe af Kickstarter, og der er jo en... Altså, der er vi jo måske lige havnet der, du ved, et par måneder eller tre efter, man har backet noget, og FOMO'en har ikke lagt sig. Ikke sikkert, jeg er lige så begejstret, når jeg modtager alle de der spil i næste år, men jeg har da... Der kommer der noget. Ja. Så sent, og det er så ikke en 2023 prediction, men så sent som i den her uge fik jeg en besked om, at DHL glæder sig til at aflevere noget på dit dørtrin. Jeg var sådan lidt, DHL, hvad har jeg bestilt? Julegave, eller hvad? What are we up against? Og jeg synes normalt, der plejer de der Kickstarter at være rigtig, altså måske næsten overgode til at fortælle, at nu er vi virkelig gået i gang med shipping, og nu er der snart et skib, der rammer en container. Han har sagt, en container, der rammer et skib, og nu er skibet så godt nok lige blevet lidt forsinket i Kina, men det er på vej, og så videre, ikke? Hvor man er sådan helt, hold nu kæft, jeg har bare levet med det der, altså fragtdelen af det her spil i lang tid, ikke? Så det var på en eller anden måde gået lidt hen over hovedet på mig, at jeg nu er blevet ejer af en fysisk kopi af The Wayfarers of South Tigris, som er stjernekortlægning, kartografer, stjernekikker fra Tigris og Bagdad sletterne i år 800 something. Så der er noget euro, det ser altså super fint ud. Så det skal jeg have spillet i 2023, fedt, hvis der er nogen, der kan. Altså, jeg har jo siddet og luret på et, altså, ikke en juleepisode af Parstenser, hvor jeg ikke snakker Paolo Mori, og det er jo faktisk fordi, at vores gode ven af podcasten, Joel, som er, hvad hedder det,
holder vagt over på, på Nørdbrætspillets Facebook køb-salg-gruppen, han sendte mig et billede og sagde, har du set, hvad der kommer? Har du set, hvad der kommer? Og så sendte han mig et billede af et spil, der hedder Match of the Century. Og det viste sig så, at det var et, sådan et to-spillerspil, hvor Paolo Mori efter sine har lavet, hvor man spiller, skakmatchen mellem Bobby Fischer og Boris Spassky for omkring 50 år siden. Og det ligner umiskendeligt. Et spilskak. Altså udover det er sjovt. Ja, det ville jo være det snede. Der står det asymmetrisk, men det kan godt være, det er bare fordi, det er sort og hvide. Altså, i det ting, der man sådan kunne se af billederne, i den ene release, der er fra, det er et firma, der hedder Deep Print Games, som er en tysk publisher, som jeg ikke lige umiddelbart kender noget til. Det ligner sådan lidt Watergate, bare med skakspillere i stedet for. Ja, okay. Men det er ikke dukket op på Board Game Geek endnu. Jeg tror, at den her besked, den kom sådan lige før Essen og sådan noget. Så jeg er lidt spændt på at se, om det er noget, der lander på et eller andet tidspunkt. Men et Watergate-take fra Paolo Mori, det er det, jeg ser frem til. Men et crowdfunded, eller et, du bare går og venter jeg på? Jeg venter på at høre mere om det. Altså, der er ikke engang sådan noget. Okay, simpelthen. Ja. Det kunne vel lidt være min spændende titel for en Santos-player i det, for jeg er vældig glad for Watergate, så hvis det kalder det samme, så er jeg hooked. Jeg går og venter på Revive fra norske Aporta, eller venter på. Jeg vil kigge mere på Revive, jeg synes, det ser super fint ud. Jorden er gået under, og nu skal vi genopbygge den her frosne jord 5.000 år senere. Men det er sådan noget, fire spillere med asymmetriske regler, og to, altså... De beskriver som highly variable setup, så altså, jeg er spændt på at se, hvad det kan. Det ser super fint ud, og jeg vil sige, generelt så har jeg været ret glad for nærmest alt andet, jeg har spillet, som Aporta Games har været indover. Så jeg har høje tanker. Fedt. Høje forhåbninger. Det tror jeg ikke, det er kommet ud endnu. Der har jeg en forventning om Still Eyes Infinite Legacy-spillet, som jeg har på Kickstarter, som gerne skulle lande i de kommende år. Yeah. Som er jo sådan 4X-spil, lidt i stil med det der med Oath, hvor man ellers stadig spiller videre på den sidste opsætning af koncept, sådan at spillet på den måde forandrer sig hver gang man sætter det op, men bygger hele tiden videre på det, der skete tidligere, sådan kort fortalt. Så det er sådan en af dem, jeg går og venter på, og så er jeg selvfølgelig altid spændt på, men hvordan er det sat op og spille det kontinuerligt? Ja. Det er jo det. Det er jo det, man gerne vil. Ja. Men lad det også være endnu et potentielt lytterforsæt, det der med at få holdt gang i kampagnerne og de fede spil på den konto. Yes. Så kan vi jo også først på året fejre episode nummer 200 af Paps Nenser. Det er rigtigt. Ja. Ja, det er crazy. Vi kan da også noget. Og jeg tænker, at vi prøver at gøre en lille smule mere ud af det, end vi gjorde, da vi rundede episode 100 tilbage i oktober 2019. Hvor vi forsøgte at lave den mest casual episode, fordi vi ikke rigtig havde lejet noget op. Så skal vi tjekker lige kalenderen. Faktisk så falder det sammen med vores episode nummer 200, lander på den fredag, hvor Aarhus Brætspils Festival starter, så må det ikke, vi stikker nogle hoveder forbi der i hvert fald, og kipper med flaget, hvis vi ikke ligefrem optager en udsendelse, så kan det være, at vi altid kan lave release på den der på episode nummer 200. Ja. Yeah. Jeg tænker lige, at du har sørget for, at der nu er mega rift om billetterne til Aarhus Brætspil Festival. Præcis, det bliver helt house. Vildt. Der vil man formentlig kunne møde nogle papstenser, hvis de vil have os indenfor. Hvem ved? Ellers så bliver det parkeringspladsen. Ja, nej, det her det er en fjerde spiller søges podcast. Desværre, I er ikke velkommen. Det må vi tage med. Okay, inden vi lukker. Hvis nu der kunne være et spil under juletræet i morgen, når der er blevet danset og spist gås, flæskesteg, hvad der er på bordet hos jer, hvad kunne I så håbe, og hvis det ikke skal være Space Hulk? Så ved jeg næsten ikke. Skal det være et, der er udgivet, eller et, der kommer? Det skal være et, der er udgivet. Et, du kan få fingrene i morgen. Ja, et, du kan købe. Så jeg må ikke sige Dune. For Cool Mini Undert. nej, det må du ikke. Det gad jeg ellers godt. Du vil få det spillet med det samme. Det gad jeg godt sige, ja. Skal jeg lægge ud?
Ja. Ja, læg ud. Okay, jeg har nemlig luret på det spil, der hedder Brian Boru, High King of Ireland, som kom i 21 af Peter Sylvester, som skulle være sådan et, jamen det er sådan et area influence majority spil, og jeg kan faktisk rigtig godt lide Peter Sylvesters design. Jeg synes, han er en spændende designer, og jeg synes, at det her, det virker som, det ser lidt tørt ud, men jeg synes, at det ser fedt ud. Jeg tror, at det kunne være meget op mig ærlig i hvert fald, så det er lidt den, jeg håber på. Det er den, jeg har sendt ud til folk, der potentielt kunne give mig gaver. Nice. Jeg har det, jeg ved ikke, om jeg tror ikke, jeg har fået den sat på ønskelisten, men hvis der skulle dukke en spontan ting op sådan under juletræet af den art, så har jeg stadig en drøm om at få fingrene i Oath, som jeg synes jo er virkelig fascinerende, og art og stilmæssigt visuelt jo også super fascinerende, så jeg har sådan stadigvæk sådan, hvor vil jeg gerne prøve at spille den der, sådan, igen en serie af spil af for netop at opleve den der sådan, kontinuitet mellem spillet og sådan nogle ting. Ja, det er jo ikke legacy, men det er jo bare sådan et, der er sådan en fakkel, der bliver givet over fra spil til spil. Jeg synes også, det lyder super fascinerende. Ja. Ja, jeg tror, en af dem, der sådan var med til at lancere konceptet, var Friedemann Friese med nogle af hans Fabled-spil. Fabled. Jeg mener, han sådan var den, der sådan, rigtig satte sving i det koncept, og så er der så andre, der nu har taget faklen videre, så at sige. Ja, fedt. Peter, ønsker du noget? Jeg vil rigtig gerne overraskes. Jeg vil rigtig gerne have det der to-personers legacy-kampagnespil, jeg kan spille med min kone. Det skal være simpelt nok til, at jeg kan sætte mig ned og spille det en onsdag aften, hvor jeg er lidt flad. Men det skal være tungere end de ting, vi ellers har prøvet, som har været sådan noget mikro-makro Crime City eller sådan noget. Så det spil håber jeg, at nogen har fundet til mig. Men jeg ved ikke, hvad det er for et spil. Men det er det spil, jeg virkelig gerne vil have. Folk kan notere ind under på Facebook-tråden om det her episode. Og så sørg for at sende det videre til folk, Peter kender, og ikke til Peter. Så det spil, det lyder, det må findes derude. Ja, der. Jeg er sikker på, at det findes. Jeg ved bare ikke lige, hvad det er. Altså, Bo, er der noget, der kan friste, som ikke skal komme fra... som ikke skal være Dune fra Cool Mini & Not? Jeg synes, det er sådan et ulækkert specifikt spørgsmål her på den 23. Det skulle være så hyggeligt. Jeg er glad for, at jeg ikke er den eneste, Bo. Tak. Ja, nej. Jeg synes, jeg går og glæder mig til alle mulige spiloplevelser. Men jeg tror, som årene vejer på mine skuldre, synes jeg også, jeg begynder at samle mere og mere på sådan nogle anderledes spiloplevelser. Queens Dilemma kunne godt glæde mig under juletræet. Den kan man nok ikke gå ud og købe, fordi den er på Kickstarter nu. Men jeg har Kings Dilemma stående, den vil jeg rigtig gerne have på. Ja, den bliver svær for under juletræet. Den bliver svær for under juletræet, det er rigtigt. Men det er sådan nogle, du ved, spiloplevelser, som ikke bare er, og det er ikke for at sige noget skidt om, at Morten han står på arbejde her den 23. og sveder. Men de der spil, som er så meget mere end det, man bare kan gå ned og købe i kassen, altså at der skal i den grad noget involvering og noget tilstedeværelse fra de folk, der man har med i oplevelsen. Så jeg tror, det er sådan nogen, jeg søger efter. Jeg er dækket ind på godt og ondt, men du ved, jeg har til de fleste sådan almindelige situationer. Nu begynder jeg at prøve at komme lidt ud i rollespillets afarterne eller legacy. Det du siger, at der er nogen, der skal købe Blood on the Clock Tower til dig, Bo. Det er den, du mangler. Den har jeg så også. Så. Du er umulig. Du er umulig her. Og du havde Kings der i dem her, eller? Kings har jeg, men vi kan godt slå det her op som en jeg gør det. Jeg skal have sat en gruppe op til Kings Dilemma i 2023, som vil spille det kort. Altså kort, det tager den tid, det tager, men hvor der ikke er særlig lang tid imellem. For eksempel to hele lørdage på den samme måned måske, hvor man dedikerer 10 timer to gange, og så har man oplevet det. Og den oplevelse kommer ikke igen, men det skal heller ikke trækkes ud og tage et helt år og være sådan hver anden torsdag. Der er ikke nogen, der kan, eller en gang om måneden, og så en sygedag og noget sommer, hvor der er nogen, der falder fra. Det skal holdes i kog. Så hvis den oplevelse skal pakkes ind, så ligger den under mit juletræ. Cool. Med det så er vi nået til enden af den her 2022 juleepisode af Papsnenser. Find links til tidligere episoder, inklusive vores 4 adventsepisoder fra i år, på papsnenser.dk.
eller papskum.dk/podcast. Husk, du kan støtte papsdenser på tier.dk, så kan du også med lodtrækning næste gang, vi udvælger en lytter, der kan vælge indholdet af en bonusepisode, som er gratis for alle. Hver en krone fra tier bliver brugt på hosting, bedre optag, udstyr og promotion af brætspil, ikke på julegaver. Du kan finde papsdenser på Apple Podcast, på Spotify, på Podimo, eller hvor du ellers henter din podcast. Med mig i studiet i dag var Morten Greis, Bo Jørgensen og Per Brix. Papsdenser er produceret af Bo Jørgensen, Christian Bækman og Mike Ditlevsen. Mit navn er Kasper Petersen, og på vegne af hele papsdenser og papskubber ønsker jeg glædelig papjul. Glædelig jul! Glædelig jul, alle sammen. Glædelig jul.